Hvad så der, Gaming Mission Rasmus her. Velkommen tilbage til mere Batman Arkham Knight Most Wanted DLC, hvor vi nu har ordnet både Mr. Freeze og Mad Hatter. En af dem har været specielt fabelagtig, hvis man skal kalde det. Men ja, der er stadig noget håb tilbage, fordi vi kun er halvvejs jo. Og nu synes jeg, at vi skal investigere den der, som jo ser ud til at være Killer Crocs eller sådan noget, men det er jo ikke til at vide, at vi får at se. Så lad os prøve med den. Bruce, you've got a problem. A big one. You heard of Iron Heights? The prison airship? Yeah. Well, it just fell out of the sky. Crashed in Gotham Bay. You could have casualties. Or escapees. Meet me there. Ja, jeg er der næsten allerede, så... Men Nightwing er kendt for at være rigtig hurtig, og det kan vi huske fra dengang, vi ordnede Penguins missioner der. Så lad os se, hvad det er ud på det. Det ved vi næsten allerede godt, fordi jeg har sagt det par gange, men... Vi kan stadig nok blive overrasket, jo. Woo! I'm here. I'm here. Yeah, I'm on my way. Sands Cape, remember? Iron Heights Penitentiary. What do we know? What can I say? Imagine the worst prison in the world. That bad? No, but it's still pretty bad. What I can't figure out is what it's been doing in Gotham airspace. Must have picked up someone we don't know about. I'm going in. See you inside, Bruce. Lidt ligesom Alcatraz der, bare i luftskibsform eller sådan noget. Det er ret smart på en måde, fordi så kan forbrydere ikke rigtig stikke af. Apropos forbrydere, han ser ud til at have det rigtig hyggeligt, ham der. Ja, der kunne jeg ikke komme ind. Så vi tager sådan en dukker det sted for. Yippie! Wow, der er kæmpe stort. Hvad skal jeg så gøre? Hallo? Jeg kunne også prøve at gøre sådan her. Utrolig ærligt, jeg tænker på det der. Det er altid det sidste ting, jeg tænker på, det her. Skide line launcher. Nå. Ikke noget at lave her, den ser ud til at være låst, den der. Wow. Hvad? Hallo? Så spooky. Help me, please. Oh. Der var du, jeg har slet ikke set dig. Hallo. I need help here. Jeg er lige her. The ship crashed. How? Jones. Croc. Whatever the hell that lizard thing is. Escaped. Ripped the engine to pieces. It's still out there, Batman. Hunting us. Don't worry. I'll get you to safety. Din kappe, den trækker vist vejret meget dybt. Jeg tror, din kappe, den er nervøs, Batman. Nightwing. This ship was holding Waylon Jones. He's on the loose. Yeah, I figured. I found a guard, well... Half of one. Keep moving. We need to find him fast. Hans kappe der. Jeg tør ikke. Jeg er bange. Oh my god, man. Oh. Det er nok meget svært at lave kapper. I spiller den slags, skal jeg forestille mig. Så fortsætter vi. Hold op med at skrige. Goddag. Don't send me back in there. No more tests. I can't take any more. Stay in your cell. I'll get you out of here soon. Ja, bliv du bare der. Da. Hvordan kommer jeg nu? Den vej der. Au. Au. Ah. Ikke den der vej der. Så prøver vi da bare at gøre sådan her. Vi skal bare på den måde der. Ah, så op der. Det er altså ikke set, at det gik ind af her. Wow. Jeg tror, jeg har brugt 10 minutter i alt på at prøve at finde rundt i det her sted her. Au! Jeg skal bare... Vi skal bare krogle under her. Nej, hvor fint. Ah! Wow. Til dig også. Jeg kommer. Jeg skal lige have en dukker før. Ej, jeg lige en til. En gang til for prins Henrik. Jeg kommer. Tag dig al den tid, du vil, Batman. Hallo. Thank you. I never thought I'd get out. Du er et fod, synes jeg. You had Croc imprisoned here.
What for? All I know was a bad idea. Rankin was playing with fire. Do you know where anyone else is trapped? I saw the warden in here right before the crash. You better hurry with that thing out there. I'll get to him in time. Wait here. Ja. Vi skal nok. Nå, skal jeg der forbi? Der skal vi vel bruge den her. Skal jeg ikke, det skal jeg. Går lige herover. Og igen. Skal jeg så bruge en okay, det skulle jeg ikke. Jeg troede igen, jeg skulle lave en båd. Er den der, men det kan jeg stadig ikke. Nå. Whee. Jeg skal derop. Ja, der. Jeg er så dygtig til det her spil her. Var der lige en, der sagde noget? Hallo? Nå, så kan jeg slukke fra det der, så du er til Helde Queer. Wow, kan han allerede høre mig? Hvordan vidste han allerede, jeg var der? Lad os nok bruge den. Lad os nok bruge den der line zone til igen, ja. Hvis ikke det er den her. Ej, der er bare en anden vimmer, der gerne vil have mig til at bruge den der. Help me, Batman! Det går ikke ned af det der. Der. Åh, det gik næsten galt, det der. Hvem er der, Peter? Jeg kommer. Kom nu, red om nu, Batman. Jeg trykkede allerede. Det kan godt lide, at jeg skal trykke en gang til. Den har noget med at trykke den her. PlayStation her. Det er fetish. Du har noget i ansigtet, du. Thank you. We need to leave, Batman. Immediately. Waylon Jones must be apprehended. Let this place sink and everyone with it. You got no idea. Whoa! Damn, han er blevet stor. Fuck, han er blevet stor, mand. Hvor sagde han da? Sikke en skrubt huse. Nightwing, make your way to my location now. Croc? He's got the warden. I'm on the way. I'm on my way. Come on, my way. Hallo? Ja, måske... Ja, hvis du vil... Ja, det er jo der skal spille bordtennis. Ja, det du vil. Hvad vil du gerne spille bordtennis nok derfor? Ej, nu er vi på bordet. Bum. Nej, det tror jeg så ikke lige, I gør. Taking the warden. Why not just kill him and escape? Maybe he likes a long lunch? The prisoners have been dealt with. You're safe. Man, thank you. When I heard those cells unlock, I thought that was it. I need access to that door. Good luck. It uses key cards. Two-man rule. As soon as this bird took a nosedive out of the sky, they bailed. Lucky bastards. I'll find them. Nightwing, I'm going after the key cards. Work on getting the survivors off this ship. You got it. I'll check the database, make sure we don't miss anyone. Gør du det, Johnny? Nej, Nightwing, det er det, du hedder. Hallo? Master Bruce, it appears when the airship crash landed, two guards did indeed parachute to... well, I hesitate to say safety, sir. It is Gotham. Send me their locations. Of course, sir. Though I can only approximate where they landed. You'll need to search for signs of a parachute once you get there. Ja, jeg skal nok. Jeez. Skal jeg så hele vejen ud herfra? Er der ikke nogen genvej, jeg kan tage? Eller noget? Nej? Okay. Kan vi så? Så ses vi da. Jeg skal nok gå hele vejen ud selv. Okay. Accessed internal security. That'll take you right back out the way you came in. Ah, det var da pænt, datter. Nå, der er en lige vej her. Ej, det var pænt, datter, Nightwing. Det må jeg give dig. Det var pænt, datter, det her. Så behøver jeg ikke at skulle hele vejen rundt omkring de forskellige steder igen. Så det tænkte de på alligevel.
Jeg vil lige være at tænke helt over, nej, nu skal jeg hele vejen den her vej her, og gider ikke, men... Det har jeg sgu styr på! Skal man love for? Hop, sæt da så... Hallo? Ja. Ja, så gå ind og finde dem. Jeg fandt det! La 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 la. The Iron Heights guard will have landed near here. I need to search for him. Jeg tror, jeg fandt ham. Han hænger ud derinde. Hallo? Hygger du dig her? Goddag. Men der er en død. Nej, wow, shit. Nej, ja, er han død? Jeg tror, han er død. Den stopper jeg. Og så tager han lige kreditkortet bagefter. Alfred, one of the guards didn't make it. Notify Cash. Get the body picked up. Of course, sir. Let's hope his colleague fared better. Ja, det må vi jo håbe. Måske det er ham derhen. I love this city. We got victims raining out of the sky. Okay, det er dem. Kan I så da min ven være? Jeg vender jeg mig ikke i det. Nej, det er nogen på jeres egen størrelse. Og en der. Hallo. Så stopper vi lige her. Og der var det. Jeg skal nok hjælpe dig bare roligt. Er han død eller levende? Der er en, der twitcher dig der! Hvad siger det, var dumt! Okay. I'm shaking up, but I'll be fine. Det gør ham i baggrunden også! I need your keycard. Look, you don't understand. I can't just give you access to the high security area. Iron Heights isn't just... But... It's complicated. Croc has the warden. Give me the card. Okay. Just... When you get in there... We were only doing our job, alright? Der kan tage porno eller sådan noget derinde. Nightwing, I've got the keycard. Get your stuff. Everyone has to get everyone back to... When you're done, return to the ship. Croc's not getting away. You know, the only thing that's missing... Oh my god. ...is a bad freak from Metropolis flew in here. Vi tager lige hele turen med den her. Fuck it, gå. Vi går bare sådan her. Så er jeg ved på, at der sker et eller andet, mens der er væk. Jeg synes, den ved på det. Nightwing og Warden der er blevet taget garanteret. Jamen, de er der i hvert fald ikke. Ellers er de bare smuttet. De gør taget mig. Jeg tror bare, de smuttede. Ellers vil Batman gå lidt i panik, tror jeg. What took you? Aww. Oh. You miss me. Så er der garanteret porno på. The security door below is unlocked. We can head deeper into the airship. Yeah. Wouldn't want to keep the giant man-eating escaped convict waiting. Okay, lad os komme afsted. Vi ventede lige et enkelt sekund, bare fordi vi lige skulle samle kræfterne og samle tankerne og den slags. Hallo? Hvor skal vi så hen? Hvad er dernede? Nightwing, kommer du? Er du med? Okay, og var det ikke? Okay, han er lige der. Wow, hvor kom du fra? Sådan en lille ninja. Hvad er det her? Vent, hvor? Se, hvad der vender dernede. Skræmmende. Det glæder mig til, det der. We track the subject back to its den, located beneath the Founders Island Lighthouse. It suffered minor injuries during capture. Fortunately, wounds did not impede immediate testing. The creature's regenerative healing factor is quite remarkable. Superficial lesions can repair almost instantaneously.
and the subject's hand is now fully regrown post-amputation. Further surgeries have been scheduled to see whether tissue growth can be accelerated. Human trials are underway. Stabilizing the recombinant DNA is our next step. We have lots of work ahead of us. As an aside, the subject's physiology is altering, possibly as an adaptive response to trauma. Sedatives are becoming less effective. Termination, although undesirable, must be considered. Hey, I'm the warden is experimenting hello. On Croc and the other prisoners, trying to weaponize his condition. Fuck. Looks like Croc wants payback. Can't say I blame him. Fuldkamp købte Nightwing. Fucking gav mig et chok. Nå. Det var da smart at lave eksperimenter på ham. Man, the things they were doing here to prisoners, to Croc. Bastards. They must be directly ahead. I'll take the floor grate. See you on the other side. The creature's regenerative healing factor is quite small. Ew, spindrew. Let me go! You made it worse. Fix me. I can't. Your mutation is aggravated by trauma. There's nothing we can do. Liar. Screw. Whip his head off! See if it grows back! He suffers first, like us. Yeah! Ugh. Animals! All of you! Let's show him what animals can do! He will fix me! I can't! Pig can fix you! He's lying! I think he needs convincing to tell the truth! You won't hurt us anymore. Han fortjener faktisk lidt det der, for det han gjorde mod dem. Men nå. You ain't dying. I know you're sick of that. Fede underbukser. It's that aftershave. Aftershave. Så var jeg sød. Ah, okay. Indlige en speciel kamp mod Killer Croc. Oh, fuck. Whoa, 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 whoa. Who are they? Endelig en lidt mere speciel kamp. Den må jeg mangle. Man får de samme slag igen og igen, synes jeg, men det er også stadig bare en del sådan, at de skal fungere, selvom det vil være rart, men det kunne nok ikke til at ske. Jeg tror, han vil være meget hurtigere. Breakdance! Break it down! Drop the bass! Ah, en lille miskat! Ah, hvad så? Der står dual team takedown! Hallo, dual team takedown! Dual team takeout! Sådan der. Ja, du er lækker. Du er lækker. Gider man ikke snart bliver træt egentlig? Ej, nu regenerated han jo, fordi jeg failed det der. Nå, jeg troede, jeg skulle slå Batman der. La.
Damn, hvor godt det der egentlig. Wow. Skal jeg også tage... Wow, jeg blev færdig med Kjell og Grog før det. Hvad der? Så må I også hygge og sove lidt. Hygge sove. No way I'm helping you carry him out of here. I'm just saying. Skal jeg så... Så skal jeg gøre det selv, jo. What the fuck? Ja, okay, hvad gør vi så? Dryk i håndtaget, Kronk! Ej, nøj, hvor... belejligt, der I skulle have sådan en der. Thank you. That monster deserves to be put down. Det gør I sgu også. There's only one monster here. You're insane! Get your hands off me! You experimented on him. Tortured these men. I'm not begging forgiveness from you. I don't forgive. Så har vi kun et lille slag ham der. Duk! Seriously. How are we getting Croc out of here? Med den der dims der, de havde ham på. Jeg kan også gøre sådan der. Hvordan bar de ham ud igen? Hvorfor? Mod det uendelige univers! Jeg har ikke lagt mærke til ham, da han havde en klo egentlig. Been a long time, lizard man. We got some catching up to do. You're a prisoner, Cash. I escape once. I escape again. Try biting this off, big guy. Han har lavet så mange puns end spillet. Og min klo, jeg bare ikke har fattet, men det gør jeg så nu. Og han lader lige en til sit hurtigt. Hvorfor stikker han egentlig bare i, Kjell og Grog? Det kan han sagtens gøre jo. You failed to see the bigger picture, Batman. My work was about protecting this country. You care more about those animals. Ah! Are you crazy? You can't put me next to that monster. Let me out of here! Jeg tænkte nok, at den der celle der var til Kjell og Grog. Jeg tænkte nok. Nå, så er den færdig. Hvor blev Nightwing egentlig af? Jeg kunne forestille mig, at han ville være her, men åbenbart ikke. Så er den sidste selv garanteret til ham der Tyler og Guld, fordi nu har vi jo Mad Hatter der, og dem der, og Killer Croc der. Kan jeg tale med ham? What happened to you was wrong, but you killed people. You have to pay for that. When does Warden pay? He'll face justice for his crimes. No, he will die. You all will. Jeg har ikke gjort noget. Hvad snakker du om? Bare fordi en mand har gjort noget, betyder det, at vi alle sammen er nogle dumme svin. Nå, ja, men det var så det. Den der kunne jeg faktisk godt lide. Altså, den havde lidt en bosskamp, som jeg har savnet i lange veje hen ad spillet, men igen, ikke nogen særlig speciel bosskamp for. Man skal jo bare vente til, at man kunne lave en duel. Takedown der, som vi gjorde med Nightwing der, men jeg kunne ellers meget godt lide det faktisk. Den bedste, jeg har spillet indtil videre faktisk, af de her tre DLC'er indtil videre. Så ja, der er lidt håb forud der måske, for den sidste mission der, men det er ikke sikkert endnu jo. Men ja, i hvert fald tak fordi I så med på den her tredje Most Wanted DLC. Og ja, så er der kun en tilbage. Så tak fordi I så med. Hvis I kunne lide den her video, jeg håber I vil trykke like, og indtil næste gang må I have det rigtig godt, og vi ses.